halløj. Hvad så der? AwesomenessTV. Velkommen til AwesomenessTV.dk. Det her er vores første video. Så ja, vi vil prøve at se, hvor godt det går, så må vi. Så ja, ja. Mit navn er Lasse. Jeg er 13 år gammel. Og ja. Og hvad det hedder, Markus. Surprise, han hedder Markus. Okay. Han står tit ved kameraet og filmer. Ja. Ding. Og jeg er den bedste til at springe. Han er nok den bedste til at game. Nej, det er han nok ikke. Kom ind på sådan nogle spil. Han har den bedste computer, så det er ham, der optager. Jeg skal op og springe nu. Er det første en baglandssalto. Kom ind. Nettet overfalder mig. Baglandssalto. Lukket baglandssalto. Ja. Nu Markus godt sige noget. Hvad skal jeg lave? Cirka en skrue. En hel. En hel. Okay, jeg prøver. Du må lige byde over med dem, hvis det ikke går. Så. Og vi vil også gerne se ind på siden. Okay, første halvskrue. Hvis I vil. Sådan helt. Ej, bare bliv derovre. Okay, en halvskrue over på siden af. Og så derovre. Og så på siden. Så er det helt skrue. Det er sgu lige meget. Og så nå. Synes du, jeg skal lære dem, hvordan man laver baglands salto? Ja. Der kommer nok også en video senere hen med en tutorial. Men ja, her kommer den. Først så starter med ned. Op. Først her. Der. Så får den. Der. Og så når du nu det. Lav den her. Og så kommer den, og så laver den lidt ned hen. Så starter den op med sådan ud. Kommer til sådan ud. Og sidst. Op lidt. Under. Og så sidst. Så kan lave den her. Altså. Klar. Venlig, jeg vil faktisk råde jer til at Måske gøre det mange her gange. første omgang. Nej, men det med baglands salto, det vil jeg råde jer til at gøre mange gange. Ja. Det er lav. Nå. Vi siger tak. Næste video. Den her video kommer op på 10 likes. Og vores kanal får nogle subscribers. Så næste runde, eller næste video, så kommer jeg simpelthen her og laver en baglands salto over trampolin. Og lander et eller andet sted. Der. Ja. Husk,
10 subs. Og... Nej. 10 likes. Og mange subs, hvis I gider. Jeg kan altid bare prøve, så se hvad der sker på kanalen. Vi siger tak. Mig og Markus siger tak for i dag. Ses!